træner og de kropssignaler, de udsender. Er Ebbe Skovdal for eksempel en vinder? Eller er det denne her, Morten Olsen? Ja, svaret det har de om 2 minutter og 27 sekunder. Bliver Vejle kanonføde i sæsonen 91? Nej, det er da ikke vores intentioner at blive det. Men det er rigtigt, der er mange unge og uerfarne spillere på holdet, og det er selvfølgelig vigtigt, at jeg får puttet dem godt i gang her i den her halvsæson, meget vigtige halvsæson. Hvordan motiverer man sine spillere til sådan en opgave? Det er meget, meget nemt, fordi på samme tidspunkt sidste år røg vi ud til Lyngby, og det er klart, at spillerne er motiveret i sig selv for at komme videre. De er motiveret i sig selv til at leve op til klubbens omdømme. Det vil sige, at vi skal prøve noget så langt som overhovedet muligt. Og der er så stor konkurrence i truppen, så de fleste spillerne er umiddelbart ikke sikre på deres plads. Og alle vil selvfølgelig være med i torpedoopgøret også. Og netop onsdagens opgør mod Torpedo fra Moskva sad tydeligt Brøndby-spillerne i benene. De virkede tunge og uinspirerede i første halvleg, uden det sædvanlige kreative element. Frispark, som Erik Rasmussen tager sig af. Og bolden igen ud til Rasmussen, der ikke havde det store at byde på i dag. Her et par fikse dansetrin, og så afsted til baglinjen. Og Erik Rasmussen blev der også skiftet ud i pausen med Frank Pengel. Men kendetegnene for Brøndbys spil i første halvleg, det hele løber ud i ingenting. Det var et ungt, urutineret og defensivt indstillet Vejlehold, der var kommet til Brøndby. Her Vejles bedste tilbud i første halvleg, men Brian Steen Nielsens skud ikke noget problem for Peter Schmeichel. 0-0 efter første halvleg, og 2600 tilskuere både frøs og kede sig. Frank Pengel med fra starten af anden halvleg, og det var en yderst motiveret Frank Pengel, der kom på banen. 7 minutter spillet, og her er Pengel meget tæt på at overliste Peter Kær i Vejles mål. Og et minut senere, Brøndby bevarer angrebet, en mindre hovedstødsduel, der resulterer i, at bolden havner hos Brøndbys Kim Christofte. Fikst med hælen videre til Bjarne Jensen. Og inde foran mål dirigerer Frank Pengel bolden videre til en udækket Kim Vilfort, og Brøndby på 1-0. Bagude 0-1 skulle Vejle frem på banen, mens Sten Tykosens enmands her i front var ingen opgave for Brøndbys forsvar. Vejle havde faktisk ikke en eneste rigtig farlig chance igennem hele kampen. Og symptomatisk for Tykosens bestræbelser, det hele ender i ingenting. I stedet burde Frank Pengel nok have bragt Brøndby på 2-0 på den næste chance. Igen et indlæg fra højre side fra Bjarne Jensen. Pengel har oceaner af tid og plads, men hovedstødet lige forbi. Kampen ender 1-0 til Brøndby, fortjent arbejdssejr til de danske mestre på en dag, hvor der var langt imellem de positive elementer.